bare godt se dig igen, Kat. Hej. Hey. Hej, det er Naro. Hej. Hvad så? Skal vi hjem til dig, da? Vi har aftalt sammen, ja. Ja, skal vi ikke hjem til dig? Nej, det er sgu ikke så godt. Jo, kom nu. Jeg vil også rigtig gerne se. Vi har sgu lige malet. Det er meget stærk maling, og det lugter rigtig godt. Kom nu. Okay, jeg prøver sgu lige at ringe. Hej, skat! Hej, far. Hvad så, må du gøre? Jeg har bare hørt, om det er okay at tage min kæreste og min ven med hjem. Min kæreste? Ja, selvfølgelig det. Hun er kun ikke kommet over i dag og så, men det skal nok blive rigtig hyggeligt så. Ja, det lyder hyggeligt, far. Vi er cirka med kvarter. Okay, skat. Vi ses så. Ja, hej, far. Kæreste? Ja, det er spændende. Ja. Jeg håber så, at jeg har smørbrød ligesom dig. Det er lidt spændende. Ja, jeg er sådan. Kom, så går. Nej, far, det er Sofie, han er min kæreste. Sofie. Hej. Hej. Kom ind for. Hvad er der sket? Han har taget en pige med hjem. Hvad? En pige. Han har fået en pigekæreste. Det var skuffende, når man ligesom har forældre, der var sprunget ud af skabet. Så er bare sådan noget med hjem. Ja, jeg er sikker på, at det var en facade af en skov. Næse. De føler, de er homo. Jeg sagde, vi ikke skulle hos mig. Jamen, det der, det er jo sygt. Du sagde selv, du bliver hos mig, så nu går jeg også hen og giver dem hånden. Ja, okay. Emil, hej, en mega sød dreng. Tak, det ved jeg. Kan du ikke lige øfte noget kage til børn? Altså børn, er på skoledag? Vi har haft en dejlig dag, som det plejer stille og roligt. Og hvad med dit idrætstøj? Jeg har lagt ud på trappen, så regner jeg med farvetal. Hvad siger vi, Leonardo? Hvor mange gange har jeg ikke sagt til dig, at når du kommer hjem og bidrag, så skal det i basketballskolen. Ruth og Connie, der er også snart til at være. Og det er så spændt igen, ligesom det er sådan, jeg set med mig sådan lidt skat. Jo. Ja. Ej, glæder mig ikke sådan til at se. Ludvig er frem igen. Og sådan en fint, jeg har købt til os. Jo, det bliver bare helt vildt spændende. Ja. Hvad er det for noget tøj, du har taget på? Ej, jeg synes også, det er meget flot. Kan du så heller ikke lide mit tøj? Jo, men det er fordi, du plejer at gå med bukser. Det er mit tøj. Det er fint. Så, kom først. Næste, hvor bliver du stor? Kom ind, kom ind.
Hej. Hej. Så, Kirsten. Så. Leonardo, er de lesbiske? Ja. Hvordan er det at være så mange lesbiske?